Vidste I, at letbanen blev udkonkurreret af bussen tilbage i 1973? For eller imod letbanen handler faktisk om prioritering. Vil du prioritere over 500 millioner kroner af jeres skattekroner på at få elgamle skinner anlagt ud til Vollsmose? Eller vil du hellere prioritere over 500 millioner kroner til velfærden? Og det vælger jeg sammen med mit parti at sige, det er det, vi gør. Vi vil gerne have velfærd for pengene. Og velfærd for pengene betyder, at vi kan sagtens få transport ud til Vollsmose. Vi kan bare få det med ny teknologi. BRT-busser, elbusser. Derudover så kan vi faktisk få en masse penge til overs, som ellers skulle bruges på en letbane. Dem kan vi bruge på mig. Vi kan bruge dem på mine børn, jeres børn, vores ældre, vores unge med psykisk, fysisk handicap. Det der velfærden, det er der, vi som kommune skal ind og bidrage. Det er den nære borgervelfærd. Jeg synes jo for eksempel, det er vanvittigt, og jeg mener vanvittigt, at et flertal i Odense, hvor jeg også sidder i byrådet, uden vores stemmer, har valgt at bruge 38 millioner skattekroner til at få lavet en undersøgelse om, hvorvidt man vil have etape 2 eller ej. Det burde vi ikke bruge 38 millioner kroner på. Det er de samme 38 millioner kroner, vi kunne have brugt. Ja, vores ældre kunne have fået frisk lavet mad tilbage på plejehjemmene. Det diskuterer man stadigvæk her i Odense. Har vi råd til det? Har vi ikke råd til det? Nej, men vi har jo råd til at give 38 millioner kroner til en undersøgelse af etape 2. Letbanen, den er kørt direkte ud over. Sådan der. Drop nu den letbane.